til historietimen. I dag vil jeg fortælle en uhyggelig historie om en dreng, der bliver jagtet af en vildmand med kniv i hånden. Det hele startede med... Lad mig se. Nå ja, det hele startede med, at lille Bjarne var på campingtur med sine forældre i et telt helt ude i vildmarken. Det var midt om natten, men der var stadig lyst. Bjarne vågner ved en mærkelig lyd, siger det udenfor. Hvad må det, tænker han, og går ud, uden tøj på, ud i vildmarken. Men så tænkte Bjarne, jeg må hellere lige tage noget tøj på. Og det gik han så ind og gjorde. Bing, sagde det, og så havde Bjarne tøj på. Nu kunne han fortsætte undersøgelsen om den mystiske lyd. Pludselig kom vildmanden hoppende frem. Han ledte nu efter Bjarne, men han kunne ikke finde ham. Bjarne var jo gået væk, så nu måtte vildmanden gå ud for at finde Bjarne. Forresten, vildmanden havde en fantastisk lugtesans. Bjarne fortsætter sin søgen efter den mærkelige lyd. Men nej, han er ved at nærme sig det forladte hus, hvor en gammel spåkone døde for nogle år siden. Skrønen siger, at hun er død, og hun spøger inde i huset. Han fortsætter sin søgen. Det ser ud som om, at Bjarne godt vil ind i det forladte hus, men han ved stadigvæk ikke, at det er et spøgelseshus. Jeg ved, hvad det er for en hus, det her. Tænkte han og gik videre ind mod huset. Vildmanden var på sin søgen efter Bjarne på vej ind mod huset. Han løb efter ham og løb med sin kniv i hånden. Han snuser og kan derved finde ud af, hvor Bjarne er gået hen. Bjarne fandt nu en indgang til huset, men han vidste ikke, at det var vejen op til loftet. Han undersøgte og kiggede alle mulige steder. Og så fandt han trappen op. Op til loftet, hvor spøgelset er. Men det vidste han selvfølgelig ikke, og Bjarne er jo en nysgerrig dreng. Så han fortsat og fortsat. Her er det uhyggelige loft, som Bjarne kravler op af. Hvad fanden er det for noget ro, vi har heroppe? Tænkte han, og så undersøgte han videre ind mod det meget uhyggelige loft. I'm coming, råbte vildmanden, og nu vidste han, at Bjarne var gået lige i hans fælde, så Bjarne skulle passe på. Jeg ved, du er deroppe. Skal du smage lidt af min kniv? Hej Bjarne, jeg har let efter dig. Og det gik nu op for Bjarne, at vildmanden var efter ham. Og jeg lader du så der, han er sgu da efter mig. Sagde Bjarne og fortsatte ind og gemte sig i håb om, at vildmanden ikke kunne finde ham. Hej Bjarne, jeg kommer nu. Har lidt glemt herinde, hva'? Nej, han er efter mig, sagde Bjarne og prøvede at gemme sig, samtidig med at han græd. Jeg kommer nu. Vildmanden gik videre for at finde Bjarne. Han havde ikke set det. Han sad lige inde til venstre for ham. Hvor er det henne? Jeg er klar til at spise dig. Bjarne, han prikkede
vildmanden i måsen. Vi håber, at han kan løbe fra ham senere. Hvad laver du? Jeg skal nok fange dig, din lille møgunge. Og så løb Bjarne og vildmanden ned fra loftet. Nej, han er sgu efter mig, Sagde Bjarne og løb sin vej med vildmanden lige i hælene. Men vildmanden var lige i hælene på ham. Jeg kommer nu. Bjarne løb så hurtigt med han kunne, men han havde ikke set stenen, der lå på græsset. Og så faldt han. Nej, vildmanden var lige i hælene på ham. Der er du, lille Bjarne. Nu kommer jeg og spiser dig med min kniv. Nu er det på tide. Skal jeg spise dig? Jeg spiser dig. Det skal du få betalt. Jeg skal nok få dig. Du kommer tilbage. Nu dør du. Og sådan endte med, at Bjarne dræbte vildmanden og kunne gå hjem trygt i seng og sove resten af natten. Og så gik han hjem. Og så gik Bjarne ind og sov trygt i sit telt. Det var da pænt, du var også forbi. Men Bjarne, han havde helt glemt, hvad det var for en lyd, der irriterede ham lidt før. Godnat og sov godt, Bjarne. Og den endte alligevel rigtig godt hen, historie. Bjarne dræbte vildmanden. Nå, det var alt for i dag, børn. Kan I sove godt? Vi ses i næste uge, hvor vi skal høre en dejlig kærlighedshistorie. Farvel og sov godt.